Hej, i dag vil jeg anmelde Risk headphones. Og vi kan se om vi kan vi fokusere? Nej, kan vi ikke. Nå. Okay. Min mening om det her høretelefoner er, at det spiller rigtig god lyd. 80 Hz kan det spille. Og så har de en rimelig pris. Det kan koste 200-300 kroner. Det er også mærkevare. Og men det minus er, at når du har den på, så kan det godt føles lidt ubehageligt, sådan at de strammer til hovedet, og dine ører, de føles helt klemt, og det gør lidt ondt. Og det er sådan lidt trælt. De er ikke så gode at have på, måske. Og så. Men de spiller rigtig godt, og jeg har brugt dem meget. Så ja, det var det. Hej.